Der er en, der gør på os. Over, der skal du over. Nice. Du er god, man. Så er der igen. Stop igen. Bomber. Det er død. Nice. Ja, der var lukket. Late beats, this go crazy. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Nej! Fucking go easy, hej. Jamen, ned med 3, 2, 3, 1. 2, 1. Starter. Kør. Okay, jeg skyder. Ja. Han mister. Ready. Han er ikke der, man. Jeg har ikke dashbord, jeg kan ikke. Nå, nice. Okay, jeg finisher. Se midten, på patten. Ja, bare kig ham. Han løber. Han fighter. Hvad er der? Jeg er væk. 30 på. Ja, 30 Hvor tænker på. man? Kig. 140. Jeg ser. 30. Giv min box. 30. Sælg, hallo. Jeg har da chokker ud, sådan noget. Der. Nice. På finish. 4-0 på det, ikke der? Det er det eneste, der er lort. 4-0. Jeg har Jeg heller ikke spiller selv min hearts. Jeg er 2,5, 2-1 tilbage. Jeg har 3 lane. Jeg kan være skyde. Rift. Kig op. De er døde. Jamen, 50 for mig. Kom til dig. 34 døde. 30. Han blev ned. Herovre. Kom på. Jeg kan ikke se ham. Nej, vi kan ikke se ham. Han lader lige under, sagt de. Det er bare simpelthen. Hvad laver de? Det er vores blitz. Er det ikke herovre, det er vores blitz? Jo. Breaket. Jeg vil se, hvad hej der, hvis vi putter. Siden hej, hvis den putter derovre, gutter. Ja. Vi er bare nede. Bare big up dernede fra. En af dash ned. I skal bare dash dernede, så holder jeg big up. I skal big up derfra. Sig begge, du. Øen er ude, bare. Øen er du skal ikke mere. Jeg har ikke masser. Det er fint. Kom, big. Bare big up i de 100 meter. Bare big up i de 100 meter. Jeg har 180 wood kun. Kom, big. Kom op. 180 ud. Ja, Sæt dig. Jeg flytter min her. Det er ikke connected alt for godt, Balle. Det er kun connected sådan... Jeg tager 4 ting. Og så jeg skal noget andet der. Det er 10 meter. Ned i luften. Nice, han er nede ved sluttet. Jeg chiller. Nej, jeg chiller. Kommer. Dem der kommer Holder i backzone, okay? Ja. Ja. Han er fuldt til 8 dash her. Ja. 100 på den, 1 på den. Kig efter alle. Myers, spray Myers. Lige her. Bare spray. Hier, kig Kun spray dem. Jeg spørger mig, de får choppers. Tror jeg. Jeg toner dem boost kun. Jeg holder. 37 på den ene. Hvem gjorde det? Det er dem her, bro. Det er mig. Slidt over. Jeg er lige under os. De better. Kigger ned i stedet. Jeg har 200 wood. Kan I big mig eller noget? Jeg kan bare lukke ham. Ja, pas på. Der er 3 lige under, du tænder. De kommer til at kigge på det. Ja, jeg holder bare, jeg har 5 builds. Kom klar til at bøde. Det kan jeg ikke, jeg har 5 builds på. Jeg er helt ned front. Okay, kom ned på født. Fedt. Jeg har ikke. Jeg kommer på dig først. Dig på jer. Jeg tager builds. 5 builds. Jeg gør. Vi skal spille, der er sjov, kan næste, kom. Ja, på dig. Jeg er vandet under jer. På dig. Jeg sidder her. Kom op på født. Bare sidder alle sammen på hinanden, Ja. Dem har jeg også set. Jeg kan slash. Okay, ja. I fik. Der er sjov, kom. Ja, på dig. Der er pings ind der, kom. Kom. 100. Et liv. Død. Nice. Finish. Hold nu, byg. Bare chill. Vi er med, bare chill. Spil zone. Ja. Jeg healer. Jeg er giv mig nogle match. Fisk med nogle match. Jeg er et Ja, jeg kan tage her. Du er masser af masser. Fik det ikke. I var for 200. Jeg får Kom med nu. Giv mig check. Jeg tager den gode for. Okay. Ja, tag den op, og så flyver vi op på hegnet, okay? Okay, jeg healer. Masser af Jeg har god match også. Jeg har 500. Er I klar? Ja. Kom, det kan vi. Bare kom ned low. Kom, herover. Og flyv igennem. Ja, bare. Jeg bliver bakket. Jeg chiller. Pas på. Bird. Ja, Bird. De har taget dem. Ja, okay. Jeg chiller, hvis du vil leve. Jeg er i live, men jeg er low. Hvor er du henne, Peter? Jeg kommer på dig. Har du noget ved? Nej, jeg er fuldt shield dog. Jeg healer lige. Jeg træner mig. Har du med klar? Jeg skal bære ud nu. Bøtter. Kom, bære. Ja. Jeg godt lækkert der. Du er solo på dag. Det er væk. Solo på dag, tror jeg. Over til højre. Hold Bare tab ind. Jeg er med dig. Hold om min. Det kan man ikke. Hvad så, de har gang på dig? 100 bom. Ja, jeg er nødt til at bære. Jeg kommer på dig. Jeg er på dig. Og så kommer det til at kig op. Spray. Bare spray. Kun her. Hold der. Jeg Dom ned. Stod den ene. Det er en fuld trio. De kommer til at rest, tror jeg. Bare vent en smule over dig. De rester lige nu. Hvor det af. Mads.
Nice. Der er 5 Kom for til at bruge den igen. Du skal væk. Du skal væk. Du skal væk fra det lag. Nice. Bare vent, der skal bruge det. Super. Nice. Brug bøn, når de gør det. Nice. Fuck, den der lorte itemate. Han var der. Solo. Kom. Jeg er lige. Bare chill, du der. Chiller. Ja, jeg ved. Jeg healer. Det er Jeg har shotgun, fordi jeg har shotgun nu. På 29. Bare brug den, kom. Nice. Cracker. Et liv. Der. Okay. Skal vi have 3, 2, 1 nu? Cracket. Et liv. 18. Et liv. Indtøj. Bare chill. BK. Jeg vil Jeg vil igen. Skal vi bruge den igen? Okay, kom. Er I klar? Kom. 3, 2, 1 nu. Kom mig. 20, 30, 40. Nice. Nice, buddy. Du, jeg ved ikke, hvordan jeg er dræbt. Ja, det er fint. Det er ligegyldigt. Han er på mig. Jeg sætter her. Kom ud. Jeg holder. De fighter, så er det. Kom ud. Vi skal højre. Jeg ved, Jeg gør det. Ja, jeg kan komme ud. Jeg er fremme til first, eller? Jeg har Kom bare alt, nok i her. verden. Jeg har kun 600 mand. Jeg tror, der er noget løber lige omkring mig. Kom, vi skal bare bede ned her. Bare fugle på nogle gange. Lige ved. Jeg går over der. Så. Pas på de chopper der. Ja. Bare kom og så med. Det er inde i zonen. Jeg popper noget chok. Top 13 kan. Ned i lære. Hold vores op. Skal du holde vores op? Ja, holder. Hvad spiller væk? Jeg har 5 hardspil, så tør jeg ud. Altså. Og stop igen. Jeg kører ind bag os. Jeg kigger ned her, så der. På mig. Jeg dræber en, chill. Jeg kan dræbe en. Jeg er på dig. 94 siden. Så er du der. Gå for det. Fik det. Jeg mistede min... Du er stadig med mis. Hvad med os? Hvad med os? Skal du matche? Jeg har 800 match sikkert. Dobbelt choke. Og så minis med. Hvad? Og så bare, ja. Og jeg mistede den der. Så bare på fuglen lidt. Ja, det er fint. Okay. Vi skal bare på fugl her, og så skal vi bare gå ned her. Bare fugl lige nu der. Bare fugl. Jeg vil prøve at komme så langt som muligt. Pas på, pas fight. Jeg kan ikke væk. Jeg tæller. Jeg lægger fuldt. Chiller. Kan du komme mig? Jeg kan bare Healer, med kom an til dig. Front low. Jeg bare gå ned. Healer lige. Vil du holde mig? Jeg er klar. Ja, kom. Jeg går hele vejen ned. Kom. Ja. Kom herned. Med dig. Du har bygget plads. Jeg tager noget wood. Det er mere plads. De kan stadig Gå claim på tag. Lige over os. 95 ud. Nice. Så vi ser wood på. Nej, okay. Vandrer der på fuld lige op. Så vi ser wood. Hop Hvor er ud. det? Det er der. Skal ud. Nul match. 3 bills. Tag. Det buller tilbage op igen. Jeg bare vent og skulle lade op og så bare på fuglen. Jeg tror, vi prøver at dræbe den, er du lige over nu. Kom. Det var så. Kig. Ja, op. 100. Den ser Jeg fuldt vil tåle mig. På min mads. På min chok også. Der er lidt inde. Nå, de er færdige der. Tog den. Så styr for dig. Du fik kaput. Bare op. Bag. Skal ud. Top 7, så er vi kommet ned i lag. Top 7 stadig. Alle der, bro. Der er så mange nok. Alle der nu, så bare kan komme frem efter at bygge en boks. Pas så den, nice. Du får fugl igen. Du når fugl den, du der. Nice for dig, for sejfen. Nice for Så dig. bliver på dem. Bare se mig godt, Mads. Nice for dig. 12 bud. Nej, 11 bud. Der er 4 lige nu. Top 4 lige nu. Du putter zonen. Pas så er det fælles til zonen der. Bare så vent på ham. Nice for dig. Den trive, fuld trive. Fuld trive der, fuld trive higher, så du er den eneste solo sammen med en anden. Spar der lige, du får top 3 her. Og måske til 2, hvis du er der død solo. Triv, Bare chill nu. Kom ned, low, shit. Kom nu, se om du kan vente. Og så fugl, og så fyr helt ned ad bakken. Ned i din død, måske. Nice, gem dig. Nice, de fighter. Bare chill. Du er hinanden. Du venter bare på dig. Bare sneak, så ikke ser dig. En død. Det er en duer og triv. Nice for dig. Du kan altid bruge din fugl. Top 3 din, bare vent. En solo og en triv. Solo og en triv. Det er det soloen på dig. Du skal væk. Du skal ned. Det er søvn. Nice for dig. Nice. For finish. Og så får Mads bare fugl. To ben. Får Mads fugl. Nice. Dotting pop efter, når du har bygget. Og vej så. Nej, det du er så god, Pablo. Du er så fucking god, bro. Jeg havde... Er de ude af mig? Han gør ikke en skid som solo med. Jeg er nede. De løber hele vejen ned, På mig, 120. Nice, Pablo. Nice. Kom Han her. er bokser, han er bokser. Jeg er ikke med dig. Jeg prøver at komme. Væk Væk med ham. Det er min. Død. Nice, good shot. Jeg Liv. Ja, med dem. 200. Sidste low. Kom nu. Finish. Fed. Nice, Shit, bro. man. He's a fuck. Kom. Ja. Fra
Frem her på low her, kom. Nej. Så der mange hold. Der er folk, kom ud, bare lidt ud. Ja, jeg var der. Kom, skud Hvad er det, der folder? Nice, VB, flame. Vi kan bare få miste syg bøller. Se, kom her her, her. Hvor er du? Hvor er du, bro? Vent, chill. Nej, det kan vi ikke her. Vi skal bruge den nede bag os så. Kom. Kig nu, til dobbelt. Tag søg nu. Bare videre, vi forsøger igen. 18. Kom ind. Chill. Vi løber den, Vi kan tilbage hernede, kom med. Vi holder langt, op ad bakken. Bare skyd. Chill, bare vent. Kom Det er vent. lidt damage. Kom her. Jeg er på Pablo. Jeg er på spænd for dig. Vent, vi skal have damage. Kom stig igennem. Lige Bare igennem. brug jeres vist. Brug den. Brug den hernede, kom. Kom ud først. Brug den bager. Vi skal bare ud af de her bælsker. Okay, bare brug den så. Bare brug den. Højre klik. Ja. Med dig. Jeg er også med dig fedt. Jeg lover. Jeg skal heal. Skal bare hele. Gå på væk. Jeg er kun væk. Og hele små vind. Vi skal bare Så ikke. kigger Giv os. Ja. Healer igen. Jeg har ikke noget healing. Jeg skal healing. Kom her, brug den hernede. Kom Jeg skal healing, bro. Fint her, så minus. Tag det, sid i den her også. Jeg har 400 wood, jeg skulle hårde dig. Jeg ser mini igen her, så. Jeg har 400 hårde. Giv mig mini eller væk. Så Mini eller væk. mini. Det er ikke vores sag, Ja. Bare spænd og se zoner, så gør vi det på din her. Chill. Vi skal ned. Bare brug den venstre. Put det væk. På vores sag. Ej, chill. Bare kom ind. Tag backhanden, kom. Ja. Bare chill. Stop på det. Ikke, hvis du har ekstra. Healer. Kom her. Vi kan bare bruge fulden ud. Og kom Siger det ud, nu? og gør Så er det på det. nu. Så begynder mig, kom. Der. Skud. Død. Chill. Ikke rykke sig ned. Skud ned. Ja. Kom mig. Kom højere, gutter. Kom nu højere. Kom. Okay, fint, kom. Ja. Bare brug den. Skyd igennem det. Nej, jeg åbner, Mads. Bare chill. Ja. Brug den her. Bare kom igennem. Kom mig. Bag os, skud. Du, så Ja, skriv. jamen, Pablo. Kom igennem, Tino. Kom Ja, igennem. de fighter. Forstår, de fighter. Vi skal ikke bruge det. Bare front. Væk. 100. Ja. Skyd der. 100. På den vej. Okay, chill. Kom. Jeg er med dig. Vi kan bruge den på os der. Kom her. Nej, brug den der. Jeg var lidt boss. Chill. Kom. Vi gutter, chill. Ja. Chill, så bruger vi den lockeren. Chill, så bruger vi den lockeren. Vi spiller med her. Jeg spiller minus efter. Jeg prøver med. Jeg har ikke. Chill, gutter, trust, jeg tror. Vi går ned og gør det lukke til jer. Den der, okay? Vi ændrer flot, og skal lukkeren efter. Præcis. Bare chill. Er I klar? Vi klipper ned. Men chill, skyder mig. 100. Kom nu. Ikke spil time. Kom bare. Kom. Strike er død. På det. Den er død. 20, 2. Bliv ved. Vi går. Jeg er masser, Mads. I bunden, gutter. Jeg er reload, jeg er low. Brug det igen. Jeg vil min. Kom front. Med mig. Der er 2 på midt, ja. 200 lukker. Jeg kan ikke. 100. Jeg har. Cracket. Jeg er low-run. Jeg har. Jeg har. Okay. Er der nogen over mig? Jeg spiller bare ud. 140. Død. Nice, jo. Er død? Vi er de fucking bedste, gutter. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Yes, du der. Good job.